Velkommen til studiet, hvor vi i dag her fejrer den helt særlige begivenhed. Og det gør jeg i selskab med konstabel Felix von Droppenhavn, som er her også for at kommentere den smukke dag. Velkommen til, Felix. Tusind tak, Kamkotta. Det er dejligt at se dem i dag. De ser jo spraglende ud. Ja, det er jo spændende at se, fordi vi har en lille plan herover, vi kan se på skærmen, Ja. hvor hun vil flyve rundt. Hun er jo sat i en helikopter. Ja, det er en Royal Air Force 3740. En af de store krabater. Hvor hun sidder fastspændt til en lille rebstige, som hænger ned fra helikopteren. Ja. Herfra kan hun se folket og vinke og råbe et par særlige ord. Ja, jeg kan se på programmet, hun har tænkt sig at flyve hele runden. Ja, og det vil sige hele vejen over Kongens Nytorv Ja. og forbi Baltenschack von Lobenburm. Ja. Han har tænkt sig at skyde en par gange op i luften for at... Demonstrere sin velvilje. Ja. Jeg kan se, at hun er tæt nu. Hun er tæt på balkonen, og de er ved at laste hende af. Og det er... Ja. Der er hun! Hun er på balkonen! Jeg kan se, hun vinker. Det er pragtfuldt. Ja, ja. Og det er dejligt. Det er smukt. Meget smukt. Kan de se, konstabel, at hun svinger med et eller andet? Ja, jeg kan godt nok se det. Det er ikke set før. Nej. Det er ikke noget på Royal Air Force, det er helt sikkert. Jeg tror, at det er hendes lille maskot, den træf. Ja. Ja, nu stopper de med at klappe. Jamen prøv en gang, hvad er det, hun svinger med? Det er det lille pindsvin, som hun har haft som maskot i mange år. Ja, det er noget interessant noget. Hun svinger det rundt, og jeg ved ikke, hvad hensigten er endnu. Men det er spændende. Skal vi gå videre til næste i programmet for at se, at nu er hun jo landet. De klapper lidt af hende. Hun vinker. Ja, og hun er... Nu. Det er godt. Vi må skåle på det. Jeg kan se, pindsvinet røg ned i den gale hals på den stakkels trompetist. Ja. Han er nu blevet hentet af... Ja. Jeg har skåle alligevel på trods. Lad os udbringe et trefoldigt leve. Ja. Katrine, længe leve! Hurra!